Ja, godmorgen. Så møder Rødspætteklub 2010. Velkommen til A-finalerne her i Arena Nord. Den første kamp, vi skal se, det er i Pia Pusling-rækken, hvor Gøkstings BK fra Sverige skal møde Horsens HK fra Danmark. Og vi har Gøkstings hold-up nummer 1, Inde Gustafsson. Nummer 4, Julia Karlsson. Nummer 6, Anna New. Nummer 7, Jennifer Berlin. Nummer 8, Christine Åling. Nummer 17, Ellen Åseskog. Nummer 20, Frida Biel. Nummer 12, Louise Grets. Nummer 13, Madeleine Kvivak Melki. Nummer 18, Eva Johansson. Og nummer 15, Karin Larsson. Ansvarlig leder er Mads Gustafsson og Frederik Wallin. Og vi har Horsens holdopstilling. Och 20 kvar och vi leder med 2 bollar. Lås, lås, bra. Lås! Ja! Bra! 40 kvar. 2 bollar leder vi. Bra! Nu har vi vunnit. Skjut! Oj! Vilken tur. Bra! Och sen hade. Nej. Det ser jag ju. Nummer 24. Var det deras eller? Ja, var det det? Vad var det där för lirare? Og vi har målscoren fra kampen. Det var fra Gøkstings, Julia Karlsson 1, Jennifer Berlin 2, Ellen Åseskov 3, Madeleine Kvivak 3 og Karin Larsson 4. Målscoren fra Horsens, det er Maja Sander Nørgaard med 4, Karoline Ladefod 2 og Pernille Lauritsen 5.